Pixie-perler, ule. Her er en kat. Man kan bruge en pincet til at tage dem med. Og får man ikke ondt i fingrene. Og så er det også, man river de her af. Sidder her på, og river man dem bare af. Og sætter dem på. Så kan man til sidst sætte en kæde i, så man kan bruge den som nøglering.